Hej, mit navn er Valdemar Eriksen. Jeg er 18 år gammel, og jeg er racerkører. Det, jeg synes, der er vigtigst i en simulator for mig, det er bremsen, så bremspedalen. Jeg kan lige se, mange bar jeg kan træde. Kobling er også en rigtig vigtig ting. Det er også rigtig vigtigt, for eksempel, at starter i virkeligheden. Skal vi simulere en rigtig racerbil, så duer det overhovedet ikke. Som I kan se, så står pedalarmene nærmest i en vinkel på 45 grader. Og når man bremser i en rigtig bil, og man kommer sådan her, så er angrebsvinklen forkert for at få det maksimale bremsetryk. Bremser du en tiendedel sekund senere end modstanderen på en bane med 10 sving, det er et sekund. Så det er marginaler, der tæller. Nu når motorsport er så dyrt, så du kan ikke komme ud og træne og teste så meget. Og så det simulator, jeg bruger mig personligt med, det er at du kan gøre, sidde derhjemme og træne, sidde derhjemme og køre. Og ja, altså en god simulator, det kan da hjælpe dig rigtig langt. Når jeg kører simulator typisk, det er, jeg har to formål. Jeg har sådan en racecraft practice, der er at køre løb med andre, for det er klart, der er få tester, men det er endnu færre ved løb, altså løbsweekender. Så det er også, jeg bruger det også lidt sådan online som competition platform for at køre mod andre og ja, øve det, du ikke kender, når du er på en test, det er at køre løb, altså benhårdt løb med andre. Og så er det på en ny bane for eksempel. Nu når man rejser så meget, så har man nok ikke været alle steder, selvom man alligevel har været rundt meget. Og så det er helt klart en godt værktøj til at lære noget nyt. En af de ting, ASTX Simsports arbejder rigtig hårdt for, det er at ramme det er pedalerne rigtigt. Altså du har to ting, der gør dit simracing udstyr godt. Det er dit rat, din wheelbase, og så er selvfølgelig dine pedaler her. Og for eksempel, som Andreas viste tidligere, når han bremser som lad os nu sige hobbykører eller simracer, så trykker han omkring de her 60 bar. Når en som mig, der har lidt mere erfaring, så er det lidt op ad hede. Ja, langt over 100 bar. Kobling er også en rigtig vigtig ting, hvis du kører med kobling. Det er ikke alle spil, serier, præferencer, der kræver det, men det er også rigtig vigtigt for eksempel for at øve starter i virkeligheden. Det er noget, du typisk ikke kan øve, kun på en testdag. Og ja, det kan også godt tage nogle gearkasser, når du laver sådan noget practice, der er sådan nogle koblings. Så det er godt, du kan have det derhenne. Og der synes jeg, at de her pedaler for eksempel, de er rigtig gode, for de har det her bite point, som også racekører kalder det. Bite point, det er lige det punkt, hvor koblingen tager fat, og du begynder lige stille at køre, og så derfra så begynder du så at gå af den hurtigt. Speederen, det er stadig work in progress. Den er simpelthen for blød, men den arbejder vi på, så vi slår de andre brands out of the ballpark. Jamen altså, speederen, det den skal være hurtig, den skal komme tilbage, når jeg letter foden. Helst ikke være for blød, men helt klart, den skal jo ikke til nærmest være lige så hård som en brems. Jamen det, vi har forsøgt her, og det er opgaven, vi har fået gå ud på, det er, at vi skulle lave et sæt pedaler, der kommer så tæt på den virkelige verden som muligt. De skal bruges til simsport, så vi skal både kunne dække over Formel 1-racer, GT-biler og dem, der vil køre drifting. Og så vi skal sørge for, at vi kan spænde over hele fladen. Og der er selvfølgelig meget forskellige oplevelser af, hvordan det er at trykke på en bremse i en Formel 1-racer, hvordan det er at trykke på en kobling i en Formel 1-racer, hvis man overhovedet har en. Forhold til en GT-bil. Det vi har forsøgt at gøre, det er jo teste os frem til forskellige scenarier, hvor vi ligesom har fundet en sweet spot på, for her har for eksempel vores kobling. Vi har forsøgt at ligesom tage udgangspunkt i følelsen, når vi trykker på den, og så lave justeringsmuligheder ud fra det, som vi synes, nu mærker det ligesom en racerbil. Så skal den være let at træde på, så laver vi en justeringsmulighed til den ene side. Nogle vil gerne have den lidt hårdere at træde på, og måske flytte koblingspunktet lidt. Vi laver alting selv, undtagen fjedre selvfølgelig, og andre normdele, der indgår. Det har også betydet, at vi har måttet udvikle vores egen bremsecylinder. Det, som alle andre de gør, det er, at de køber nogle færdiglavede bremsecylinder, måske fra en rigtig bil. Og så sætter de dem sammen med nogle slanger. Der har vi så gjort det, at vi har bygget vores egen lille enhed, hvor vi har hovedbremsecylinderen og så en slave, der ligger fra oven, som vi så kan justere hårdheden på. Ja, så har vi jo kigget lidt på designet, hvor vi har forsøgt at lave sådan et regenerativt design i pedalarmen. Så skal vi så finde nogle rigtig fede fodplader, der passer til. Og der har vi så skelnet lidt til Ferrari, og så lavet sådan lidt hen eller deres design. Nu er det så prototypen, vi kan se her. Den bliver så krydret med nogle rigtig flotte overflader og vores eget tryk og sådan noget på. Så jeg tror, det ender med at blive et rigtig godt produkt.